sky. She thinks she can live in within a lie. She thinks she can, but nobody knows what lies behind the days before the day we die. Undskyld, jeg kom for sent, men der var altså så meget trafik, og broen var op. Men jeg havde jo så heller ikke fået morgenmad, vel? Så jeg måtte lige på den der 7-Eleven, den der med de der tikka-tikka-tikka, de der mexicanske sådan, spyd, ikke? Altså, det var bare så dejligt, altså, hvad? jeg er så Jytte. Shhh. Du skal ikke bruge dit rigtige navn, når vi mødes, så er det kun et nummer. 500 er dit nummer. Jeg er nummer 47, og det her er nummer 16. Sig mig engang, tror du, det er for sjovt, det her? Det er absolut ikke for sjovt. Jamen altså, det får jeg tilmeldt mig. Ja, altså, for at have det sjovt. Altså, jeg så den her reklame med den her dejlige unge mand, der sidder i en stol og fortæller om, hvor sjov og spændende det er at arbejde på jeres side. Og bonus, det var bare lidt ekstra oveni. Altså, så er jeg så gjort helt vildt med den her Flowers of Fortune-maskine. Altså. Ja, det er meget godt, at du er glad for underholdning. Men altså, det her, det er alvor. Er du klar på opgaven? Opgaven? Ja. Opgaven. Grunden til, at du er her, er vel, at du har modtaget en mail, hvor I er stået. Åh, jamen det er da rigtigt. Jeg har da modtaget en mail fra den der lotteriagenten. Altså den der hjemmeside, jeg går ud fra, I arbejder for. Og der skrev I, at jeg var blevet særligt udtrukket til noget helt specielt. Og jeg gætter faktisk på, at det må være et gavekort her til svømmehallen, siden det er her, vi skal mødes. Er det bad? Det her er der aldrig sket før. Det er pinligt, det her. Ej, har jeg glemt min præmie? Jamen, det er helt okay. Jeg kan bare få den en anden dag. Men kan du så ikke mødes lidt nærmere centrum? Sig mig engang. Har du overhovedet ikke læst det, der står på sådan hvad op? Er der i kassen, da? Der er noget i kassen. Ej, hvad er det? Ikke det, jeg tror, du tror, det er. Tror jeg. 47, vil du forklare? Ser du... Jytte. Ho, ho. Sagde jeg ikke lige, jeg hed 500? Det er lige mig. Jytte. Lotteriagenten er ikke det, du tror, det er. Siden 2011 har den yderst hemmelige danske efterretningstjeneste NUS, National Undersøgelseservice, rekrutteret nogle af sine agenter gennem lotteri- og bingo-sider på nettet. Det mest danske i Danmark udover lykkehjul og krebinetter. Uanset hudfarve, religion, vægt eller yndlingsfarve, hvis du er medlem af en af de her sites her, så ved vi, at du er dansk nok til at være medlem af NUS. Derfor så er du blevet specielt udvalgt til at være agent for os. Ja, Jytte. Ud fra de oplysninger, vi har om dig, passer din fremtoning, dine kvalifikationer og din skostørrelse perfekt til den opgave, vi gerne vil give dig. Hvis du altså gerne vil have den. Min skostørrelse? Hvor har I den fra? Ja, bruger du ikke mobilpenge? Jo, på loppemarkedet, men... Derfor? Nå! Ja, jamen, jeg ved nu ikke helt rigtigt. Altså, I virker jo flinke nok, og jeg vil altid gerne hjælpe, især når det gælder Danmark. Det ved vi. Jeg ved ikke rigtigt, om det her agenteløg, det er noget for mig. Altså, det er mange år siden, jeg var gymnast i Drage og IF. Jeg har kun skudt med våben én gang, og det var skydeteltet på bakken. Jamen, da jeg var 16 år. Jeg tror ikke rigtigt, det er egnet til det. Jytte, du vil være perfekt til opgaven. I NUS, der har vi behov for at kunne infiltrere alle grupper i samfundet. Derfor så vil sådan en hjemmegående husmor som dig vil være perfekt til opgaven. Prøv at forestille dig, hvor mange haveforeninger vi kunne infiltrere. Hvis alle vores agenter var sådan nogle muskuløse mænd med stramsiddende jakkesæt, så ville vi blive opdaget med det samme. Men det er ikke noget for mig. Men det er sødt af at spørge. Men Jyt. Der er mange fordele ved at være agent hos NUS. Lavere 3% rabatkort til både Føtex, Rosen, sågar magasin. Legendarisk brunch buffet hver weekend. Og så er der jo de eksklusive Michelin-middage på statens regning. Altså det med brunch, det lyder da også dejligt altså. Jeg betaler da min skat med glæde. Og jeg handler mest i Netto og Fakta. Det der Michelin, det siger mig slet ikke noget. Jeg er mest i dansk mad. Min eksmand laver de skønneste hjerter i flødesauce. Jytte, så får du heller ikke indholdet af kassen.
Nej, det er jeg godt nok været meget spændt på. Men jeg må være tro mod mig selv. Jeg kan ikke det her. Jeg er ikke nogen agent. Det er vi selvfølgelig ked af at høre. Vi hverken vil eller kan tvinge nogen til noget som helst. Jamen, det der pænt er, at de forstår. Naturligvis. Så vil jeg ønske jer begge to en rigtig god dag. Hun har tydeligvis ikke læst det med småtler. Ja, yeah. Jeg kunne faktisk godt lide hende. Ja, hun er rigtig sød. Jeg får helt lyst til hjerter i flødesovs. Hvis det ikke rigtigt fortalte hende, at hvis hun ikke tog opgaven, så ville vi skyde hende. Nå, nej. Den smuttede vist. Shit. Jamen, så må vi skrive ud rapporten. She puts her hands against the life she has.